Velkommen til Unibet TV i dag med fokus på den sidste mellemrundekamp for danskernes vedkommende ved EM i Herning. Island er modstanderen. Det er jo vores nordiske venner. Hvad bliver det for en kamp, tror du, Ian? Jeg tror, det bliver en kamp, hvor der virkelig bliver gået til stålet. Altså, Island, de kommer fra den her vulkanø, og de er et hårdført folkefærd. De kæmper til sidste blodstråbe. De vil helt sikkert gerne slå danskerne, især på danskernes egen hjemmebane. Så jeg tror, det er en kamp, hvor der virkelig bliver gået til stålet. Per, danskerne er naturligvis favoritter, havde han sagt inde på os, men med den her islandske fighter-egenskab her, kan det give nogle fiduser? Ja, det kan det muligvis. Det tillader mig at være en lille smule uenig, fordi jeg bringer lige lidt kynisme ind i det. Jeg tror nemlig, for nu at blive i analogien, at vulkanøen er ved at være udbrændt. Islændingen er en trup, der ikke er så bred som den danske gennem nogle hårde kampe osv. Vi tror ikke rigtigt på, at islændingen kan gøre noget ved danskerne her. Dels er det sådan, at oddset i forvejen ligger på, at danskerne er store favoritter, det har vi ligesom set så mange gange før, men at vi også står i en situation nu, hvor danskerne godt kan tillade sig også at have håndbremsen lidt trukket. Så det kan godt være, at Islændien, der er blevet træt efter en lang turnering, har ikke haft mulighed for at rotere lige så meget, som danskerne har. Men det der element der med, at danskerne jo også gerne vil have kræfter i behold til en semifinale om et par dage. Men der må jeg lige følge op her. Jeg vil sige, at det der med håndbremsen trukket, det tror jeg ikke på et EM. Der er modstanderne simpelthen for gode. Men det, der er vigtigt, som du selvfølgelig har helt ret i, det er, at islændingen mangler nogle af deres største profiler. Stefansson, en af verdens bedste håndboldspillere gennem tiderne, er jo ikke med længere. Alexander Pettersson, deres højre bakker, er heller ikke med. Så de mangler noget bredde, og det gør de. Men de kæmper altid det bedste, de har lært. Og det er der, hvor de kan have en lille fordel at være med. Men jeg er fuldstændig enig. Danmark har jo en fantastisk bred trup. Jeg tror også, at Island er et bump på vejen. Hvem er det så? Du nævner et par af de meget velkendte islændinge, som ikke er med. Men hvem er det så, der kan skabe problemer for danskerne? Jamen, det er jo Aron Palmarsson, som spiller i Kiel. Fantastisk spiller. Fantastisk flot skud, som han har god afvikling. Og så har du Gudjon Valo Sigurdsson ude på venstre fløj. Jeg har selv spillet sammen med ham i Gummersbach. Han laver uhyrelig mange mål. God kontraspiller, skyder også straffe. Han har været meget stærk kørende, især i gruppespillet. Det man var faktisk lidt usikker på, om han overhovedet skulle være med, men han er kommet ind med hurtigtoget, må man sige, og han har givet det her islandske hold en del af stabilitet. Men så mange mål, at man måske kunne spille på ham som kampens topscorer? Det vil jeg afgøre at vurdere, at der kunne være en god mulighed. Han har tidligere været i AG København med stor succes, og han er det, vi på dansk kalder målkod. Han vil rigtig gerne lave mål. Jeg vil sige, han spiller ikke ret meget bolden videre, når han kommer i den her kontrafase. Han går direkte mod mål. Og sådan er han også som type. Jeg har trænet sammen med ham. Han er typen, når man er færdig med træning, så tager han lige og spænder nogle baner for at få den her eksplosivitet. Utrolig seriøs fyr. Det kunne faktisk være et rigtig godt bud på kampens samlede mål, altså største målscorer. Er det der ligger lidt fedus i forhold til, at du siger, at danskernes odds er ikke så store, så skal man ud og ramme, ja. Hvor meget vinder de, eller hvor meget præcis. Taber de ikke? Altså, jeg tror, det der er et super bud på den her kamp, hvis man skal ind og finde nogle fiduser, fordi ellers så er vi ude i den sædvanlige øvelse, hvor vi skal til at gamble på, hvor mange mål vinder danskerne. Og hvis, så kan vi så være enige om at være uenige, men jeg tror, at hvis det viser sig sådan i anden halvleg, at der er vulkandrengene for alvor udbrændte, og danskerne tænker sådan, nu skal vi heller ikke risikere alt for meget, at det bliver ikke så højt et scoringsantal, som man sådan umiddelbart kunne gå og tro, og at spændet bliver heller ikke den kæmpe store danske sejr, en dansk sejr med en 3-4 mål. Så en smal sejr, fordi de måske så slækker lidt på det hele til sidst? Ja, tror jeg. Ikke nogen dårlig vurdering, vil jeg sige. Man skal også tænke på, at nogle af Islands spillere, som for eksempel Robert Gunnarsson, tidligere har trukket store veksler for det hold her, har ikke haft den bedste sæson i Paris. Der har en anden valg i forhold til Vore. Og det er det der gør, at vi ikke tror på Island helt med frem. Og jeg vil give dig helt ret i, at i og med, at vi har dem i tredje kamp, hvor de selvfølgelig er presset på deres topspillere, dem, der står næste i køen, de har ikke samme niveau. De vil kæmpe. Det er 100%, men de har bare ikke det niveau, som danskerne har. Ja, hvor meget betyder det som spiller at komme ind til en kamp, hvor der ikke rigtig er noget på spil? Altså, hvor meget sænker det niveauet hos en? Det kan selvfølgelig være en lille smule svært at sætte sig op, hvis der ikke er noget på spil, fordi man kan ikke snyde sig selv. Altså, det er jo klart, hvis man ved. Men der er et andet parameter, som er vigtigt. Det er, at alle de her spillere fra Danmark, de kæmper om spilletid, fordi vi netop har så bred en trup. Så jeg tror ligegyldigt, hvem der kommer ind, så vil man forsøge at gøre sit maksimale. Om ikke andet for at overbevise træneren om, at det er lige præcis mig, der skal spille. Vi krydser fingre for endnu en dansk sejr, og altså videre mod semifinalen. Find alle de odds, som du har lyst til at spille på, inde på unibet.dk, enten på mobilen eller på din computer. Vi er tilbage med mange flere spiltips og analyser inden semifinalerne i weekenden.